Nej, for søren. Præcision, en lille smule motion og godt samvær. Nej, det var ikke. Nej, så skal du smide trøjen, hvis du skal ekstra. 4 gange om ugen er der krolf på Folkestedet i Carl Blochs Gade midt i Aarhus. Man kan komme 1, 2, 3 eller alle 4 gange, og alle kan være med. Nej, for søren. Spillet er selvfølgelig i centrum, og der bliver gået op i det. Snyder han? Men spørger man deltagerne, er det ikke kun krolfen og det gode vejr, der trækker. Socialt samvær, og vi rører os, og vi har det rigtig skægt. Det er dejligt. Godt. Vi går til møde. Især når man vinder. Jeg er som ligeglad, om jeg vinder eller taber. Men man har jo en masse sammenkomst med forskellige mennesker. Men derfor er det alligevel sjovest, når kuglen makker ret. Yes.